I det andet program, Anne-Vibeke rejser Nordkap, der kan du glæde dig til, at jeg tager dig med til Nordkap selvfølgelig, men vi skal også en tur til Knivskældsodden, som er Europas nordligste punkt. Hele rejsen køres i autocamper, som må siges at være en perfekt måde at rejse på disse kanter. Vi skal en tur til Alta og Nordeuropas største canyon, og så skal vi også en smut til Vardø og se på det gamle danske fort, før vi ankommer til øen Magerøer, hvor selve Nordkapsplateauet ligger. Det er ikke uden grund, at denne kørestrækning gennem Norge kaldes for Europas smukkeste rejserute. Glæd dig til Anne-Vibeke rejser Nordkap her på kanalen.